Ja, så er vi kommet ned til den ældste primitive lejrplads, vi faktisk har i Aalborg Kommune, og det er herude i Lundbykrat. Egentlig så er lejrpladsen placeret i bunden af en nedlagt planteskole. Man kan næsten sådan fornemme, at der stadigvæk hister her er rækker af træer, der ikke er gravet op. Her havde Aalborg Kommune igennem mange år sådan en indslagsplads for alletræer. Ja. Og midt i 80'erne, der bygger vi så de første shelters, som vi jo kalder sådan nogle primitive hytter, man kan kravle ind i og overnatte i. Og vi har tre gamle, som sagt, fra midt af 80'erne. De er ved at være derhen, hvor de trænger til at blive skiftet ud. Vi har lige skiftet en her på pladsen. Så der er i hvert fald en supershelter her, man kan overnatte i. Og har man en god sovepose med, Ole, har man en trankia med, har man brændet med, så kan man også et par sovepose. Man kan også lave mad på bålpladsen her. Og det, der er spændende herude i Lundbykrat, det har vi jo prøvet mange gange. Men vi kan jo opfordre til, at man tager ud om aftenen, og så går ind i skoven. Og inde i skoven sker der ting. Og hvad er det, vi kan opleve i skoven om aftenen her i december, januar? Jamen det allerførste, man kan opleve, eller det, der gør det største indtryk, det er stemningen. Stemningen i sådan en bælragende, mørk vinterskov, det er helt fantastisk. Og er man så heldig, at året byder på et tyndt snelag, så er der jo virkelig muligheder. Først og fremmest jo for at følge dyrenes færden i skoven. Man kan jo se deres spor alle mulige steder. Man kan se, hvordan de bevæger sig rundt i terrænet. Og hvis man har lidt kendskab til dyrespor, så kan man meget hurtigt se, hvad det er for nogle dyr, der går rundt her. Så det vil være en god aktivitet. En anden aktivitet er selvfølgelig bålpladsen, som du selv nævner. Der er lige i centrum af de fire shelter. Og forestiller man sig et stort varmende bål der, kan man sidde på kanten af de shelter, der er her, og sidde og nyde flammerne og nyde varmen her. Man skal ikke blive forskrækket. Vi skal måske lige advare imod forskrækkelse, hvis der nu sidder en skoleklasse herude og varmer sig ved bålet, og så de hører ude fra markerne her, kan man sige øst for Lundbykrat eller ind fra skoven, så kan det være dels ude på markerne eller inde i skoven, der er glammen og bjeffen, når rævene de roller, altså parer sig her i januar. Og ofte kan vi allerede i januar høre den her, ja det var skovskaden her, så kan vi høre sådan en sjov ik, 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 ik. Og det er jo for eksempel natuglen, der kalder, og han tuder den dybe, brølende tuden. Altså natuglen markerer allerede i januar, så der er egentlig også mange, ja, dels uhyggelige lyde, men også spændende lyde i Lundbykrat om aftenen og om natten, når man sidder herude ved bålet. Så vi kan kun opfordre til at pakke grad og komme afsted.